Det her er computerspillet Forst. Det er udviklet af det danske computerspilsfirma Beta Dwarf. Men spillet er bare ikke helt færdigt endnu, og det er et problem. For selskabet mangler akut penge for at gøre arbejdet færdigt. $40,000 eller 230.000 kroner for at være præcis. Men folkene bag ønsker ikke at involvere en almindelig investor, som til gengæld for penge skal have indflydelse. Og derfor har Beta Dwarf vendt sig mod internettet i deres jagt på kapital. Vi er i en lejet villa syd for København. Jamen det er her i vores stue, hvor vi sidder og arbejder og udvikler vores spil. Det er her folkene bag Beta Dwarf holder til. Og her er vores køkken, hvor vi spiser. Ikke bare fra 8 til 4, men hele døgnet. Jamen heroppe, der sover vi simpelthen. Herinde bor jeg sammen med min ven Alex, og herinde bor der to andre på hvert værelse. Sådan har det været i 2 år. Computerspil, spise, sove under samme tag til en løn, der er svær at få øje på. 0 kroner. Absolut intet. Jeg tjener 0 kroner. 0 kroner. Jeg tror faktisk, min lønseddel er negativ, fordi vi skal betale for huset her. Så det er opsparingen, der brænder igennem lige nu. Men nu går den ikke længere. Pengekassen er tom, og spillet, det er endnu ikke færdigt. Det er en af de baner, som jeg har lavet. Men på trods af akut pengemangel, så vil Beta Dwarf ikke i lommen på en pengemand. En investor kan godt gå ind og vil have indflydelse på, hvordan spillet skal være, så det bliver mere kommercielt, eller han rammer flere med de penge, han poster i det. Og det vil vi gerne undgå og bære vores egen mission igennem. Derfor har Steffen Grønning og de andre forsøgt at få spilentusiaster verden over til at støtte firmaet. Det startede vi med for en måneds tid siden, og det gik ret dårligt. Så for et par dage siden, der var vi meget i tvivl om, hvad vi skulle gøre. Som et sidste forsøg på at skaffe penge, valgte Steffen Grønning at fortælle om kampen for at få computerspillet færdigt på en amerikansk hjemmeside. Inden jeg gik i seng her i mandags, så uploadede jeg og delte lidt med nogle venner. Og mens det var nat i villaen i Karlslunde, så spredte historien sig i USA. Jeg opdagede klokken 6 om morgenen, og der skreg jeg og vækkede alle her i huset. Efter 24 timer, så var det blevet set af over 200.000 mennesker, som var helt vilde med det og piskede en stemning op. Så meget, at spillet og udviklerne bag nu har samlet $50,000 sammen. En pengeregn, der gør det muligt at færdiggøre spillet. Det er 2 års bedrift, som nu ser ud som om, at det får en positiv ende, så det er helt vildt, og det er, hvad man har drømt om.